Yo, it's our time. It is, Jeg skal jeg simpelthen være support. Jeg kører AD, AP carry. Ja! Yeah. Hvem tager den røde idé? Jamen, det gør Amumu og Botley. En til, en til, en til. En eller anden smid lige sin TV. Welcome Rasmus. Det er vi, tak. De kan ikke købe noget. De vil ikke købe det. What are we going? What are they buying? What are they buying? Hvor mange blev disconnected? Ingen. Ikke nogen. Ja. Det passer så ikke. Det var dig. Ja, så var der også nogen, der blev disconnected. Lasse, du skal derned. Let's find some friends. Jeg skal bare have Frederik herop. Jamen, jeg er på vejen. Ja, ja, det er fint. En eller anden smid en CV her. Jeg har 14, eller 40 sekunder CV. Ja. Det er snart, du har den, Chris, så smider du den der. Er der ikke en af jer, der har en CV op, så høvler den der. A summoner has reconnected. Come play with me. Oh, der er en Tristana. Lige nok, jeg har den selv op. Til når det bliver nødvendigt. Den eneste grund til, at jeg står her, det er fordi, jeg er invisible anyway. Jeg er på vej hos. Ja, det er fint. De er nok okay. I det område herovre, Frederik. Ved din CV, smid din CV her, hvis der. Hvornår? Bare nu. Nå, uff. Nå, bag nu! Ej, der skal du væk fra, Jonas. Jeg tror ikke, jeg kan gøre så meget. Jo. De andre får rød, jo. Vi skal bare holde dem hen. Jeg har stadigvæk min CV op. Jeg har CV om 20. Han kan jo ikke tage den der. Det er vi i skid. Hvis du CV'er, så smiler vi to med. Ja, vi skal ikke gøre det. Han kan ikke komme i gang. Jeg har CV'er om 6. To mand, de kan fuck dig op. Ja, jamen, du er her ikke hernede. Er der nogen, der har CV klar, eller hvad? Rasmus har jo CV. Jeg har et om 20 sekunder. Ja, fint nok. Må du dumpe det her? Sæt glimmer. Jeg har CV om 40. Bare smite. Ej, du skulle kunne nå det. Kan du nå det? Nej, jeg har smite. Nej, det er fint. Han fik den. Var det meget tid brugt de lige på det der? Ej, minut? Fuck, det hele op i et minut nu for den. Det er godt, Jon. Det er godt. Det var fucked up for den. Let's find some friends. Ja, de har så ikke nogen røde. Nej, hvem fik den egentlig? Ja, det er også vigtigt nok. Mig. Lad os bare... Okay. Så nu kan han give vores røde. Åh, læk. Ja, giv den til Frederik, så. Jeg har CV om 5. Jeg ser, vi er bare sådan stille og roligt deres job. Come play with me. Jeg har ingen idé om, hvordan den lille ramte mig, men det gjorde hun altså. Så han hacker dem. Ej, han løber væk. Okay. Hvorfor bliver jeg penge? Måske der er en rød. Det er i orden. Her er du ikke noget imod. Jeg er solo nitterlig bot. Jeg ved ikke, jeg ved ikke, jeg ved ikke. Tak. Hej. Kom pladsen, kom pladsen. NOL! Er der nogen, der kan save i busken her? Jeg kan save om 16. Nej, lige meget. Jeg overvejer faktisk at gå tilbage og købe nogle items. Han gik faktisk all in på mig der. Så kører vi items i dag. Jeg tror, det er frit spil. Vi skal vinde jo. Må jeg køre AP carry, eller skal jeg køre AD? Jeg tror, det vil passe, hvis du kører AD carry. Næste hvad? Nej, der er det bare, der fik den der, Rasmus. Det ved jeg ikke. Come play with me. Rasmus! Oh. Det er polakker. Ja, men jeg har ikke mana nok til andet. Det er da for fedt. Hvorfor sagde du det?
find some friends. Der er den der. Husk at smite dig minions, Chris. Jeg har ikke ramt et stykke op den, Chris. Nej, det ved jeg godt. Nej, så er jeg for nye blue buff, det er fint. Where are we going? Okay, der er jo bare et water eller noget henne. Jeg kan godt bruge gange med. Aha. Okay. Klar. Det er sådan nødt til at gå bag, jeg har ikke nogen vej. Det er det også. Det burde jeg få, det der burde jeg ikke. Kørte du W eller E på en? Kørte E på en. Det kan jeg ikke helt fatte det der. Jeg tror ikke du ramte et E, for der kommer ikke noget overhovedet på hende om det. Rasmus er jo klar på hende, hvis der. Jeg har red oveni. Ja, jeg kan ikke fange hende. Der skal i hvert fald have hjælp til. Ja, men det er ikke så meget damage red gear. Hvad kommer nu? Jeg har bare ikke så meget at gøre, fordi han skader så røv meget. Heldigvis falder Rengar meget af på den. Where are we going? Ikke vi er enige om, han lægger nogle ward til ham. Han har ingenting. Rasmus. Jordan HP. Hey, overhovedet ikke tæt på. Okay. Han skyder slet ikke den retning, jeg vil have. Husk at smide Clairvoyant i nyerne, ikke? Det er vores... Jamen, jeg har Clairvoyant nu. Men spørgsmålet er, skal jeg bruge en item til, så skal jeg vente i 100 og 200, så tager jeg dårligt. Jeg råber nu, når det er. Når det er? Ja. Jeg tror ikke, jeg kan få ham til at jumpe. Det kan jeg nok. Jeg kommer med. Det er ærgerligt. Det var mig, hvis man kommer oven i mig. Nå, okay, så er jeg så alene i bot igen. Ja, yeah, ward hende, eller hvad? Nej. Nu er level 6, den er B. Nej, vi skubber det. Jeg kommer back bot, kid den, eller? Pas du på, Frederik. Nej, jeg tror sgu, det bliver midt lidt for en sikkerheds skyld. Jeg vil gerne have dig back bot, tak. Ja, men jeg vil gerne lige hjælpe Frederik, så han ikke dør. Bare gå back, bud. Han har wardet der. Ja. Okay. Jeg går hjem. Så farvel. Jeg går ned mod Rasmus. Come play with me. Jeg har nok fået back. Slave, han skal komme til. Er du færdig? Ja, det tror jeg. Ja, det endte over ham med CV. Det kan være, det hjælp. Det kan være, de vil gå tilbage. Man kan jo aldrig vide, jo! Ja, just. Where are we going? Jeg går top, lige for at den lige kan pick up. Ja, han laver pick up i hvert fald. Jeg er ikke må ramme mere. Jeg håber lidt på at finde en... Lav hæk. Lav panny. Pæsset med. Pas på, Rasmus. Jeg har lige smadret hende hernede. Lasse, pas på. Det var usandsynligt tæt på det. Det er så det. Det var da ufærdigt, det der. Jeg tog ufærdigt mig, mand. Har du ikke set dem, eller hvad? Jeg får lige høje penge i gang her. Fordi jeg ikke havde råd til pot. Har du ikke engang 35, ja, mand? Ja, han skader lidt meget, det der. Du gover ham bare, Frederik, det er fint, eller? Vi mangler lidt gæld, ikke? Au. Så nu gør jeg lidt mere ondt som Teemo. Jeg lagde ud med B og Sport 3. Kan du tage gøben, bitch? Lækkert, Frederik. Skal vi bytte den, eller vil du bare køre top mod ham, så? Det er der ikke meget for. Nej.
det er bare i orden, jo. Jeg kan godt høre det. Oj, skal vi bytte? Nej, jeg er ikke så glad for at køre mod ham. Laver han true damage? Nej, han gør ikke. Går du bare imod hende i midten, hvis du kan? Hun er... Jeg er på vej bot igen. Jeg er hernede. Hun er der, kan du se? Hun er der. Hun er rimelig aggressiv, Jonas. Det er fint. Hun er også bare 2 levels over mig, så det er fint. Ja. Længe leve is, der løber folk lige væk fra tingene. Ja. Det er det til, hvis du er ved at dø, Jonas. Ah. Rasmus, hop væk. Jeg synes, det er i orden, vi dør nu, Chris. Han så du Pony Paraden, der kom. Mangler lidt det ward i bussen der. Nej! GG på mig, man. Mangler lidt den ward i bussen, Chris. I know her. Come play with me. Det er bare den længe, som ward i køer. Nej. Det var bare der kunne give lidt frem, så kom der en pony. Let's be friends forever. Den tager jo ikke nogen, der gør sådan noget. Nej! Oh. Jo. Er du glad for at hænge ud i... Du har sådan en lade her? Jeg har ikke gjort det. Jo, du har. Dig? Hvorfor har manden 3 kills allerede? 64 for ham. Se, så havde jeg faktisk en lille ideologi om, han skal ned og blæse en rot. Nej! Rasmus. Jeg har ikke reduced Trisanas AP damage, vel? Nej. Kjell ham. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg går nas. Jeg nåede ikke at place mit ult. Hvad for lol? Mit ult? Den nåede jeg ikke at place. Har vi lol? Hvor vi ikke er. Ikke nær i hvert fald. Nej, jeg bare... Stavre? Spiller sig en gasse. Okay. Nej, okay Chris, du kan ikke komme ind på dem her. Nej, jeg kan ikke komme ind i fucking væggen på dem. Hende kan jeg ramme ind. Kom væk, Rasmus. Åh, kommer jeg ikke op ind. Stadig midt på toppen. Nej, så får jeg ikke lov til at komme over der. LOL. Red OP. Fanden værre, han ikke løb den vej, hva'? Come play with me. Nå, en Tristan, eller en, ikke en Tristan, nej. Fucking Caitlyn. Hvordan kan hun gøre så ondt? Kaboom! Kom så, ikke også, plastikker. Skal jeg mærke dig? Troller dig numsen, jeg er. Kom med. Må jeg være med midt? Mhm, altid. Jeg kommer ned og hjælper. Du må godt være med den, Chris. Det må jeg sikkert. Du må godt ligge i midten, Chris. Brrrr. Okay. Jeg vil ikke høre mere om jeres hamburger og blod i grønne mere. Hey. Den er op. Grøn til deres blod. Den er op. Ind til deres blod, ind til blod. Jeg har lige brugt. Der kommer hun her der. Hun kommer top. Ja. Hun har skrevet op. Hvis I lige var der, så kunne jeg gøre det. Lad os blod gå. Så jump! Jamen så spiller jeg der bare i en kroner ned i et squat. Kan du også sagt. Deres Blue, kom. Nej, jeg skal ned hjælpe Rasmus. Deres Blue, det er for langt. Er nu der CV op? Så ser vi lige her. 18. 28. Du er dernede. Jeg er på vej, det går bare ikke så hurtigt. Kan du gøre noget mod ham i toppen, så han ikke piller med tavlet, eller? Ej, det tør jeg sgu ikke. Chris, ring mig nu. Ikke for jeg da lidt tænke. Nej, det er du ikke engang.
been destroyed. Autopilot! Er død, Rasmus? Prøv, du havde styr på dem dernede. Jamen, jeg var lige pludselig autopilot. Nej. Yeah. Jeg synes, top. Jeg tror jo. LOL. Det er jo ikke min mærke på mig. Du er ikke gold eller nej. Fat. Du fik hende. Og her kommer Lasse, eller ikke Lasse. Jeg kommer fred. Hoppala! Ja! Wow! Kaboom! Det er sådan en epic måde, hun giver det på. Kaboom! Kaboom! Så var det der. Og så skrædede hun bare. Farvel, blev sagt. Godnat, sagde Kirsten. Godnat, sagde Kirsten. Og han kører bare videre ved tog. No matter where you go, we shall find you. Fuck, jeg er sådan en CV deroppe nu. Han står en grøn heroppe. Han er stealthed. Ja. Ah, come on. Ja, de fortsætter midt i stedet for. Where? Ah, fuck! Come on! Det hjælper dig ikke. Det er godt. Jeg kommer altid til at stå på de forkerte sider. Nej, jeg tænker Tøren for dig. Han vidste. Jeg tænker Tøren med Dolt. Det er godt. Men der er så ikke meningen, at den der pony der skulle komme. Altid meningen, at ponyen skal komme. Nej. En lille pony. Ja, ponyen gør det. En pony, det kan jeg godt lide. Der var bare en chat over. Fuck. It's a trap. It's a trap. It's a real trap. Rasmus vinder. It's an actual trap. Det var da også kun lige forløbet han vandt. Nej. Jeg er på vej ned, Jonas. Ja, jeg også. Jeg er på vej midt. Headland er der. Killing er der. Gå den der vej. Der får mig ikke tunnel vision igen. Jeg synes bare det sker evigt og altid. Lad os se, han kommer ind til dig nu. Nå, han lakker mig. Nej, han gør ej. Han var helt. Men han lakker dig! Ja, lad os se, han kommer ind til dig. Nej! Der er Momo. Åh, oh, fuck, hvad er det værst? My little pony, my little pony. Ah, der er fire. Bare så godt, hvor det godt spil, det der kunne. Det er bare kørt rundt, de gør. De bliver bare kørt rundt i Manation, hva? Nej! Chris, hvorfor kørte du den ikke ind i muren? Fordi jeg ikke havde mit CD nede. Hurtetimo. Ja. Hurtetimo, hurtetimo, hurtetimo. Valde, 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 valde. Det er lortetimo. Kan du se hende, Rasmus? Kan du se hende? Just in case you couldn't. Rasmus har fundet sig en ny ven. Ja, okay. Åh, oh, jeg kan den der først nu. Okay. Du hopper ikke på lige, men nu kommer der en kæft. Blot! Caitlyn står her. Trap. Og så bobber den. Se, så bliver der bare på CV.
Jamen det har du lidt fugle navn derovre. Ja, kom bare Rasmus, det tager bare lidt tid. Dox! Kastolt! Ringer kommer ned også. Nå, du kæld, Melsing, Melsing, Katrina. Hun ved det. Hun ved det. She knows. Katarina er der. Det er noget. Jeg synes, det er mig til at sige. Der står en den. Nå, skal du så tage pilot? Nej, Rasmus, væk! Ja, okay. Ah, så jeg bruger den dog endelig på den, der skadede mest på dig. Nej, det var ikke det. Det var, hvad hedder det... Jeg tog ud til, hvad fanden hedder det, Knight? Kaboom! Oh, satan, den Kaelin fik tisser. Det var ikke helt vildt. Frederik på kvart HP, Kaelin på 3 kvarte. Ja, ja, det er klart. Det er klart. Så, nu går Rasmus Tunnelvision her. Jeg pull his back up. Der er Katarina. She's mine. Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the night together. I want it forever. Boom, boom, den der Katarina, der skal vi se, om vi kan fange hende. Du hævder jo dig. Let's bring some friends. Pernille skal... Pernille skal ikke være her i aften, da. No! Nej, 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 nej. Okay, Nidli. Jeg tror faktisk, du fik hende i første opgang. Ja, det var jeg også tæt på. Åh, nej, Jonas! Jeg tror... Lasse, du vise. Er det en AP-mumo, eller hvad? Hunden. Ja, så var det godt være, at spørge dumt, men det der, hold det godt, Lasse, var det worth it? Ja. Det er overhovedet ikke at spørge om det. Det er altid worth it. Der skræmmer vi den lige dernede. Det er skræmmeeffekten. Ja. Dobbelt. Ja. Triple. Vi holder øje med. Alle sammen holder øje med. Jeg kommer på siden af. Gør lige et smile ting, det giver fucking... Life, eller okay, spil okay, det er vort henne, Bare for at lide med draft der. Kan du ikke ligge med det der? Fuldstændig. Iskølle røven. Nu kommer der Katarina lige med. Jeg går i alle fucking traps, jeg kan. Ja, men også resten. Det er derfor, de blev sat der. Åh, så gør jeg det, Wayne. Kan du komme efter dig? Det er Wardman. Nå ja. Okay, I'm out of here. Hold op med det lort. Chase? Ja? Jeg har stadig en pony efter, har jeg ikke? Miley. Hallo, der. Så kommer vores bottlemaster. Nakka, nakka, nakka. Det er sgu i orden, det der. Jeg tror bare, vi blev fucked up i stedet her. Hey! Jeg har set alle de fucking zooms, jeg ved. Jeg får ikke en skide ud af det. My little brony. My little brony. My little brony. Let's find some My little brony.
Hvad er det, jeg mangler? Der er et eller andet, jeg mangler. Det vil jeg sgu ikke, Frede. Hvad er det for et item, der er vigtigt på Tristana, jeg mangler? Hvad hedder den der? Det er fra et grasp. Det er fra et grasp, har du ikke? Nej. Det er nu mangler. Du kan ikke bare så sige, hvad er det for det der, hvad mangler, så siger vi, at du ikke har, så siger vi, det har jeg. Det går altså ikke. Sådan hænger den ikke sammen. Kan I se den? Jump, Frederik, jump, de tænker på dig. Jump igen. Goal! Worth? Vi har alt det der fucking zoning der. Uh-oh, Fred. Der kom en potty. Nåede jeg ikke. Der kommer rank op på top af, der kommer rank op på top af. Jeg elsker bare, når de bliver stående i dit old, Jonas. Næsten fuld. Det de gjorde, de tog ned i bot. Der er alle andre herinde. Der er rank op. Trap. Nå, du prøver lige at lade suicide til det strap. I må komme. Kom nu, Timo, du står bare klogere. Okay. Kom nu, Jim, du bare glor! Klik! Poke! Trap incoming! I'm just doing all that shit. Og Chris, jeg lige bestemt, du har råd til Oracles. Han er Oracle. Det er jo Lyra Andres Torment, jeg mangler. Du skal ikke bruge Lyra Andres Torment. Frederik. Det var derfor, jeg har lyst til at købe den. Frederik. Du burst, du er ikke sustain damage. Ja, jeg er sustain damage. Du ender ud. Jeg fortæller dig det, Jonas. Jonas, nu er jeg sustain damage. Og kun fordi du siger... Du skal sgu da ikke have Jandras, du skal sgu da have noget, der hedder... De holder bare kæft, alle sammen, nu er jeg sustain damage. Det er det sidste, du er, mand. Det er fint, du har lyst til. Fuck, jeg kommer aldrig. Jeg kommer på Caitlyn. Jeg går tank, hvis I tæver, jeg går tank. Hvem er det? Det er dansk arm. Hov, der er Caitlyn. Jeg fandt en hest. Hvor fandt du på den vej? Gud, skal du sikkert bare bruge på. Jeg går ind med Chris. Tak for hjælpen. Så lidt for hjælpen. Kommer Rasmus, så dør han. Ja. Dreng. Okay. Dreng. Vi klarer os. Jeg har en. Du har tre. Jeg har to. Nej, det var 2, det var 3, det var 5 på cykeltur. Der er med der. Så bliver man taget med det igen. Det smager var usynligt. Er vi klar? Nej. Ja, vi er, men er du? Jeg er alle sammen med. Jamen, kan du stjæle mig? Så er det Jonas, skal skrive i all-chat. Så lad det være! Så lad det være! Hvor mange spyd kan du tage, Jonas? Det er sgu nu væk fra den farm for hele! Lad det være! Ja, for fanden. Der er vi lige bange. Se, hvor lav hun nu er blevet. Der er en trap. Jeg er lige helt glemt, jeg havde den der. Bot lane. Aldrig. Har du også set dig hårdt ind i orden? Aaaaaah. Se det virkelig. Top lane. I got him. Er der ikke nogen, der kan gå top lane? Ja, det er jeg tænker. Der er ikke nogen hoved der. Jamen, så kommer fjerde ind. Hvor der er Jonas? Dolph, hvordan ramte du den? Du fangte ham i hvert fald. Der var en. Ja, jeg tænkte kraft, det med noget. Kommer konten flyvende. Kommer Katarina. Okay. Jeg har ult om 8. Der er nogen, der har en kaboyen. Bare bliver ved at fortsætte efter, jeg har ult lige. Let's find some friends. Lad os bare håbe op, hvem er løbet lige ud. Det kræver også, du kaster den lige.
Nold. Ja. Bare bash det tager noget. Bash, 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 bash. I could use some help down here. Det der skin skal seriøst synge den sang. Hvad var det? Ja, der kommer i hvert fald en Rengar og en Nettle op til jer nu. Det skin skal seriøst. Okay, drag, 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 drag. Ej, ja, det var ikke gået på endnu. Vi havde alle de smites. Det var faktisk ikke for brugt. Hear my almighty clairvoyance. Uden pest, så tror jeg, der kommer sådan lidt af hvert af det sjove her. Au. Dumb fuck! Uden pest, så tror jeg, vi står over stykker her. Det er man bliver med. Hvorfor var det, du faldt og lavede det, hvor du forlagt? Rengar midt. Ja, det var jo fun. Fuck, hvor en backdoor, det er en fed charl, lad det være! Hold op med vind, det var dog irriterende. Where are we going? Der er bare ikke nogen kabeller. Så skal der bare de idéer ind. Alle de klip øjen, hvis du kan. Han er derop. Jeg træner på et eller andet sjovt sted. Gigantus. Let's find some friends. Det er sjovt, sådan jeg løb igennem. Altså jeg er level 18 nu, bare lige FYI. Jeg er level 14. Caitlin, skal vi tage hende? Det der med level, det gider ikke. Jeg er fandme glad for, at jeg gik sustain damage. Det virker virkelig. Ja, ikke? Jo. Jamen, der er jo et eller andet spasser, der skal sælge produkter, ikke? Kom her. Uh-oh. Let's find some friends. Lal. Ja, jeg er glad. Jeg hjælper med at puste tower her. Jeg er glad for jeg har ikke noget OP. Jeg bliver blue buff. Der kommer Katarina ned til mig. Eller også nu, eller Lasse. Okay. Er du klar? Så er du klar. Du er bare gået, mig. Ja, ikke? Hvem døde i solen? Backdooring! Jeg pisse træl, så blot. Top, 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 top. Hallo, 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 hallo. Let's go back. Det er ikke dig, der skal top. Det er ikke din dag. Fri dag. Ja, så skal du fandme dig væk. Åh, der kom sgu lige en pony, den er også. Frederik, han har fået mange venner i det her game. Jamen, det er helt vildt, altså. Altså, man, altså man, jeg ved ikke, hvad det er. De går ind til vores blå tjekker, tror jeg. Ja, det skal de der til at lade være med. Jeg tjekker lige. Ja, de er på vej. Correct. Klar. Og de går lige videre op. Correct igen. Det er vundet. Puffy, nej, det er, ja, det er puff. Katarina er der. Ej, jeg må tage af det for en latterligt dårlig blandt fede shrooms, du har lavet. Oh. Jeg låner han ikke. Åh, Lasse. Nå, kunne vi ikke bønne lidt flere ults på hende der? Jeg brugte ikke ults. Du skal bare holde sig væk, den killing, man. Bare ikke læse det der. Det tror jeg også, Jonas. Stop lane igen. Come play with me. Se! Han er jo fucking polakker! Bare en billig løn. Ja, en dændemund. Nå, jeg har, har tjekket. Nu står jeg bare og tjekker os. Man gav den trap i den bus, det fandt jeg ud af. Skal jeg holde sig op? Ej. Gå nu væk med dig, mand. Skal lige vente lidt med. Der er en anden top, der var der top. Nydelig top. Vi er ikke enige i, at han siger, at vi skæler hans net. Han er altså den eneste, der skæler, så den er polak, jo.
Ja, jeg stjæler med arm og ben, men som regel ikke med fødderne, fordi de har som regel hotbro på. Okay. Ah, fam, der er en middle. Det er kun Rengar, der kan få noget backdoor. Jeg det var faktisk meget racistisk sagt. Hva? Det var faktisk meget racistisk, det der. Det var det der ikke, det var en konstatering. Jøder, de er jøder alle sammen, man. Det har fucking ikke juice. En skid med racisme at gøre, Lasse. Ren og skære konstatering. Lasse, hvad laver du? Lasse, han er god. Top. Goddag, de her. Ja, hvor er jeg går i trap med vilje. Og løb, din smatso. Der er bare Caitlyn. My little pony. Ja, den burde tage ud til sådan. Hvad laver Lasse dernede? Hvor jeg så også hele mappet ved, hvor vi er på vej hen. Hvad gør han for? Bare lige lidt, gerne vil kende ham. Han pusher kraftigt midlane der. Jeg kan så se Jonas andre idéer. Let's find some friends. Hvad så? Det er så fucked up ude på min laver ikke animationen. Bare kommer fra mig. Vi bliver pushet i botten. Let's find some friends. Jeg bliver pushet i botten. Botten bliver nullet lidt. Jeg vil holde godt om. Nu synes jeg, du kan ikke lige overfejle nu, fordi botten blev nullet. Jeg kommer og leger med Rengar i hvert fald. Det er vi 3-4 stykker, der gør. Det er bare nogle stykker, der bare kommer stormende mod ham. Der kunne han kraft. Det er det der bait igen. Tak. Okay. For helvede. Der var han. Kommer han ikke ild eller kan jeg tage derfra? God, I'm not going anywhere. Where are we going? I den. Der er Rengar. Et eller andet smidlig, et eller andet der. Jeg har ikke noget desværre. Ja, vi bare ved en masse alle sammen. Også bare face check. Nå, skulle vi ikke til at tage lidt mere end 2 towers? Jo. Jeg har forsøgt at beskubbe lidt til fucking, men det er sådan, enten kommer kasser her ned, eller også gør Rengar. Så er det sådan lidt af. Hov, hesten kommer. Bare lidt mere. Jeg er Katarina. Jo, Katarina er der. Åh, hvor er du skønt, Frederik. Hvad? My little friend. Du skader mig ikke rigtig noget. Jeg går til gælde nu! Klamorins. Er det ses? Og Timo pusser. Han pusser godt. Ja tak, jeg vil gerne have vision, så jeg kan se nogen, når han lever. Hvorfor kan jeg ikke lege en tower? Åh, Frede. Nej! Døj! I shall not surrender. Never, så. Ah, gå væk fra det her. Rasmus, du bag, ikke? Du bliver kønt dernede. Bare fordi jeg er alt for travlt med at sætte mig i klæbord. Der er top lane. Der er Caitlyn. Hun fejler til det, ikke? Jeg vil ikke komme ved. What do I want to do? What do I do? What do I do? Oh, I'm dying. I'ma just stay right here. And die slowly, painful death. Okay. Hej. Quick and nice, i stedet for det vi går efter. Jeg kan godt lide, at vi faktisk er ved inden med kills. Femte Lasse. Femte Lasse, du kan ikke stjæle fra mit W. Sådan er det. Lasse, han har lige brugt alt på at farme minions. Hvorfor har jeg Lasse muted hele tiden? Jeg er stak fucking muted. Lasse er dum. Mighten! Okay. Du kan ikke stjæle for mit A. Ja, det er ikke. Glemt break. Smite. Jeg synes, vi skal tage Baron. Vi har 5 smite, tager vi. No! Jeg failed. Jeg har en. Let's find some friends. Det her, det begynder at vinde lidt, gutter. Vi ligger lige med dem nu. Ah, top.
kræfter. Nu er der ikke også. Nu får du faktisk den. Og så får han kraftmål igen. Det var mig. LOL. Fanden, du godt, nu gider jeg ikke den rengar det længere. Nu er kraften hourglass. Jeg har også købt hourglass. Du gider mig heller ikke længere. I er mange i toppen. Rasmus, hvad laver du stadig denne, tænker jeg? Rasmus, han er faktisk slet ikke med i vores teamgame her. Har vi... Åh, der er Katarina. Hvor meget fik du ud af det? 0. Nå, han har bare 4. Du har 2 CV's dernede, og lige fortsætter du. Jeg ved godt, det var der. Okay. De bunden skal vi tage banen nu, hva'? Vi skal gerne bruge 5 mennesker for det, tror jeg. Nej, vi kan godt. Kom. Jeg har ikke smalt på 30. The fuck? Det skal du også ramme. Jeg prøver det igen. 2 sekunder. Hvad sagde jeg? Sådan der! Er der mulighed for at se, hvad her? Det var jo så ikke nødvendigt, jo. Se, vi kan sgu da godt! Jeg fik hans raid. Du får røget. Hvad snakker du om? Jeg er væk. Er du det? Du kraftigt, tror jeg. Ja, træk det endelig op i vores team, der fortsætter Baron. Træk endelig op til Baron. Idiot. Where are we going? I could use some help! Let's go to Squig! My little pony, my little pony. Nej. Hvad? Jeg skal ikke... Top! Ja, top. Base hedder det. Nej, Frede. Nej. Ah, pisse. Jeg kom til at trykke til. Tryk med højreklik, det er for tidligt. Sådan her. Hjælp, Minjusen smadrer mig. Jeg kan bare se. Hold din kæft, ikke? Vi dør alle sammen. Nemmer her, vi har en tilstander. Hvem er den lille lille? Hvad laver hun? Lasse, kan du tage bot? Mads Rasmus fucking tæv den lille. Det var jo også ved Rasmus. Ja. Det er noget alligevel at smide blind. Det var vist også det. Nej. Det var ikke det. Så, du højreklikket. Ja. Ja, jeg fandt jackpotten. Ding ding ding, we have a winner. Jamen det er ikke halvøj. Jeg har fået build nu. Nej, ikke. Det er jeg også bare næsten ikke. Let's find some friends. Det er hardt, hvis de vil svare på den sidste bane af. Ja, det der dobbelt ved der. Det er lige meget. Det fanger ikke meget, kører bare lidt. Fuck, jeg skinner jo alligevel. Ja, du gør. Se ved deres borne. Where are they? Rengar. Rengar, det er. Kom, Rasmus. Hey! Nej. Rengar er oldet, eller hvad? Where are we going? Der var han. Jo, han er oldet. Det er så godt, der. Det er så godt. Jeg tror, han regner og gemmer. Han er henne. Ja, han teleporter back den. Okay, han flasser. Det er fint nok. Hækkerim midt. Vi kan lige skræmme ham lidt. Vi kan lige smide den der der. Caitlin! Hey. Og her! Okay... Stå med her! Jeg vil ikke snakke med jer mere. Hej! Hvad sker der med det der her move, hvor der bare doesn't give a fuck der? Hvad sker det der for den her move, der fucking mig lave spellwamp? Og når jeg så kommer, så har du lidt... Arh, Lasse, hvad laver du? Lasse, han kører, fordi han er stærk. Og forget. Han er meget fyr. Hvor er du dumt det her? Surprise! Vent, en dreng! Gutter! Stop! Jeg skal lige CV. Du er klar. Jeg har ikke CV op. Læg derimod. Min
Vent på, at vi kommer ud, vent på, at de kommer ud, vent på, at de kommer ud. Nej, Rasmus. Nej! Jeg kom til auto-tag, ikke?